Er du til at tage min mobil? Ja. Giv det. Under konen. Altså her er det konen, der bestemmer. Dejligt. Og det er lidt fedest. Vi laver en 2 minutters dokumentarfilm, hvor der er konen, der kører rundt. Og noget kamera. Kameramanden, han er besvimet. Du må være med at sige til dine venner, at din far var rimelig skød. Kameramanden, han er ved at blive lidt svimmel. Ikke film med den. Hun er rimelig skød. Hvor lang tid er det tilbage? Der er kun gået 35 sekunder. Kan vi sige, at det Jeg ved ikke, om I kan huske det, Julie og Oscar, men I havde faktisk Superman inde på deres værelse på et tidspunkt. Han hjernede rundt op i loftet. Stop. Nu kan den hænge der, hvad? Så. Ja. Lille ko. Og hvile sine vinder. Er du okay? Flyvende ko. Skete der noget? Men som sagt fås den også som gris. Ja. Altså, hvis man har lyst til det. Det er så mere